nummer 4, Caroline Sjørup Kjær, må gerne komme med ind på banen. Og start nummer 5, Maria Skov, blevet holdt sig klar i pit. Så vil vi gerne have næste rytter på banen. Det er start nummer 4, Caroline Sjørup Kjær, Selina. Start nummer 5, Maria Skov på enkelt, må gerne komme med ind på banen. Og start nummer 1, Amalie H. Mannes på Hercules 67, må gerne have